Hej. Jeg er inde hos Signe F. Lund og har lige fået lavet ombre hår. Er det ikke flot? Sådan i farven. Og så siger jeg jo så til Signe, at jeg vil altså også gerne gå rundt og ligne sådan en Hollywood-dame hele tiden med store, flotte krøller. Jeg kan bare ikke finde ud af det der med at bruge et fladjern og så få det til at se godt ud. Det kan Signe, og det vil hun nu lære mig. Og ja. Ja. Jamen, det jeg skal gøre, altså det er jo, jeg har jo lige lavet en video selv her for nylig med det, men vi skal jo lige have alle jer, der følger Masjas blog, til også at lære det her. I dag har jeg farvet Masjas hår i ombre, og ombre betyder skygger. Så det handler om, når man laver ombre her, det er at få håret til at have nogle skygger ned igennem. Og bunden er mørk, og så fader det ud og bliver lidt mere karamel og lidt lysere ude på spidserne. Masha, hun skrev faktisk til mig i sidste uge, fordi at hun havde set det her ombre-hår, som jeg havde lagt op på bloggen, og hun har længe rigtig gerne vil have det, men havde haft svært ved at finde en, som vidste, hvad det handlede om, det her ombre. Det man starter ud med, når man skal lave krøller, det er at lige give det noget lak. Giver det en fin lak fra Mehron Oil. Det dufter dejligt. Den er så skøn. Den ser sådan her ud. Den forstøver fint, og det gør, at håret nemt kan bevæge sig efterfølgende. Det man så gør, det er, at man tager en tot, holder jernet opad med ledningen opad, drejer 360 grader rundt og trækker. Så får man fine krøller. Så tot efter tot, 360 grader, trække håret ud. Men er det ikke bare svært at gøre det selv? Det er ikke svært at gøre det selv. Det der er svært, det er at lære det her. Selve teknikken tager nok 2 timer at lære. Så man skal gøre det på en dag, hvor man har tid. Og ligesom har tid til at sætte sig ned og gøre det her. Man skal ikke gøre det den dag, man skal bruge det, for så får man stress. Men lige snart man har teknikken, så går det så hurtigt, at når du så ligesom har den, så tager det der 5-10 minutter. Det man gør her bagved, det er, at man lige trækker håret ud til siden. Det gør man også, når man gør det selv. Og sætter sådan lidt frem her. Og så kan man nemlig nemt komme ind selv og lave de her krøller og trække ud. Ja. Så det er det der trækket på baghovedet. Træk det ud til siden. Skal man putte noget varmebeskyttelse i først? Ja, altså hvis du ikke bruger shampoo med varmebeskyttelse i, det er der i de fleste shampooer og conditioner i dag fra de gode mærker, så skal du selvfølgelig bruge noget. Men GHD, som jeg står med her, de har en teknologi, hvor du ikke har, hvor det ikke er nødvendigt at gå ind og bruge det varmebeskyttende. Okay. Generelt så synes jeg, at GHD glattejernet er det eneste rigtige på markedet til at lave det her. Sådan et har jeg også. Jeg får det ligesom bare ikke brugt, jo. Det kommer det til nu. Ja. Okay? Så det bliver bare så fint. Det er så flot. Jamen, jeg er så glad for den farve. Det er helt lige nøjagtigt, som jeg vil have det. Det er så dejligt. Men det er så let at lave det her. Selvfølgelig er det træningen. Det er virkelig træningen. Det er de der 2 timer, du lige sidder med det og investerer din tid i til at lære teknikken, der gør, at det er lettere alle andre dage. Ja. Ja, for det gør bare så meget, at der lige kommer lige lidt, bare et eller andet, ligesom du også i dag har lige dit, har det spil i håret. Man ser altså bare lige lidt mere fix ud. Så vil jeg sige også, at til os langhårede piger, vi skal jo ikke vaske hår hver dag. Det bør man i hvert fald ikke. Nej, det gør jeg altså heller ikke. Det er hvor tit skal man... Jamen, det afhænger lidt af, hvor fedtet du er. Fordi at... så jeg vil sige, hver 3. dag er rigtig det er det, jeg fint. gør. Ja, det gør det. Der er nogle piger, der gerne vil hver 2. dag. Der er altså nogle piger, der sagtens skal gå en uge. Så det er lidt forskelligt, hvad man gør. Og der kan man jo selvfølgelig bruge nogle forskellige tørshampoo
til at gå ind og fjerne fedtet i håret. Men det jeg egentlig vil hen med lige i forhold til de her krøller, det er, at det her det kommer til at holde, når du har lavet det her og investeret din tid i det den ene dag. Og så når du har lært teknikken, så er det jo kun 10 minutter, du har brugt på det. Så næste dag, du skal stå op om morgenen, så har du stadigvæk flotte krøller. Og så kan det være, at du bare lige skal ind og lave en enkelt krøllehister her. Ja. Så man kan sige, delt ud på en uge, så sparer man faktisk rigtig meget tid ved lige at style det lidt. Fordi de andre dage har man bare hårkrise, og så står man alligevel og laver en knold og bruger tid på det, eller hvad man nu prøver at gøre, når man har hårkrise. Så når man har investeret i at lave krøller den første dag, så er det nemt at holde de næste 2 dage også. Ja. Nu vil jeg lige spørge med hensyn til tørshampoo, faktisk, fordi der har jeg lige haft brugt noget i morges faktisk, hvor jeg sprayede det i, men det blev altså sådan helt hvid. Altså så blev mit hår hvidt, det var jo ikke pænt. Hvad er det for en, du brugte? Det kan jeg faktisk, jeg ved ikke, hvad den hedder. Der findes ret mange hårshampoo, der er lavet, som er hvide. Men lige nu er der begyndt at være nogle, du kan få, hvor du kan få i en brun farve. Ja. Der er blandt andet Edge. De har lavet en hvid, men har fået en brun ind på markedet. Og det er jo selvfølgelig den, man skal have, når man er mørkhåret. Ja. Jeg har også nogle gange brugt det der hårpuder fra Dennis Knudsen, fordi det er mørkt. Det er nemlig mørkt. Det er det, når det er, at man har mørkt hår, har en mørk bund, så skal man da bruge en mørk hårshampoo. Ja. Tørshampoo. Ej, hvor det dufter godt det der. Hold nu op, hvor er det lækkert. Så kan man lige ind og bruge en børste. Den her, den er fra GHD. Den har naturbrug på sig. Det gør, at jeg lige kan gå ind og tupere lidt i det. Og lige gå ind og, man skal børste håret lidt ud her, sådan så at krøllerne bliver større at se på. Ja, det kan jeg godt se. Ej, og lidt mere Hollywood glam, som vi startede med at snakke om. Ja. Så er vi lige skærpt den her, så man kan se ordentligt med. Jeg ved ikke, om du skal vende kameraet en gang, Masha, så man lige, pigerne lige kan se det lidt tættere på. Ej, prøv lige at se, hvor det er fint. Ej, det er altså bare sådan en god farve der. Det er en helt ærligt. Ej, hvor ser det lækkert ud. Helt naturligt, bare som om jeg bare har gået rundt på stranden, og så er det bare lige fået lidt sol. Så er det ikke mødt sine æflund eller noget. Ja. Det er bare helt naturligt. Ej, det er simpelthen så godt. Yes. Jeg tror lige, jeg skal tage telefonen her et øjeblik fra Masha, og så lige vise jer hende sådan hele vejen rundt, så man også skal se bagpå, hvor flot det er. Og det er jo virkelig langt dit hår, Masha. Og du har, er så heldig, at dit er helt naturligt. Der er ingen extensions i, eller noget. Mange af os andre, der skal have sådan et look der, vi vil blive nødt til at ty til extensions. Det er så dejligt nemt, det her. Og det er også så dejligt nemt med den her farve, fordi der er spil i, og det er flot, og men jeg behøver ikke at farve bunden, fordi bunden det er min naturlige hårfarve. Lige præcis. Så. Så lad mig lige tage den en gang. Det er så fint. Lige vente tilbage her. Og se, det er et super langt hår her. Flot. Må vi se det herovre? Så flot. Ja, det er så fint. Smuk, smuk, smuk. Det var det for i dag. Så håber vi, at dine læsere bliver glade for at se, hvordan man laver krøller. Det håber jeg. Ha' det godt.